Hej folkens, velkommen tilbage til Far Cry Primal. Jeg har en ting jeg skal sige. For det første der er det episode 9, og officielt er faktisk episode 10. Men jeg havde en episode hvor jeg havde kommet til at glemme at tænde for lyden. Og jeg var faktisk ved at begynde at optage den episode også. Og igen glemme at optage for lyden. Det er ikke så smart, det er lidt problemet med at have sådan en mixer og sådan noget der. Altså risikerer man hurtigt, man kommer til sådan at glemme at tænde for den eller et eller andet. Og så sidder jeg sådan lidt og justerer mikrofonen. Og så er den der like, jeg glemte at trykke på tændknappen. Okay. Ja, så virker det lidt som ikke. Jeg har lidt med Far Cry Primal, det var, at jeg har kommet til at spille lidt. Altså, jeg har ikke lavet missioner eller noget. Det eneste, jeg har lavet, det er, at jeg har taget alle de her outposts og sådan noget. Bare fordi jeg så kan få en masse fast travel steder. Og grunden til, at jeg lidt har gjort det, det er fordi, at efter jeg optog episode 8, eller som der faktisk var episode 9, men lad os bare kalde den episode 8 nu. Jamen, der begyndte jeg at kede mig lidt med spillet. Jeg begyndte at have lidt den her med, at jeg føler mig overpowered. Jeg føler mig totalt langt ude overpowered. Altså, jeg føler ikke det rigtigt, at jeg næsten kan dø. Altså, hvis jeg dør, så er det fordi, at jeg laver et eller andet dumt. Men hvis jeg bare gør et eller andet klogt, så overlever jeg det. Men jeg har ikke engang 5 livbar, og jeg overlever næsten hvad som helst. Jeg kunne nemlig tage ud til alle de der borger, de her outposts, der var her, og jeg kunne bare one-shot dem. Og det ødelagde lidt ens oplevelse med spillet. Men jeg håber måske, at vi kan... Så jeg tænkte lidt, at ved du hvad, alle de der outposts, der, de er mega kedelige at lave nu. Bare på grund af, at jeg simpelthen er så OP, det kan så også være det, der bare sådan rigtig straffen for at gå rundt og samle ting op, ikke? Men det jeg tænker på, det er, at når vi nu kommer til det, og vi har fundet ud af, at ja, okay, det er ikke så spændende at gå rundt og samle dit outpost, så har jeg bare taget dem alle sammen næsten, stort set. Og i stedet for kan vi måske fokusere lidt mere på missionerne i spillet, som måske har lidt mere kød på, og lidt mere spændende end bare det at gå rundt og samle outpost og sådan noget der. Så det har jeg så tænkt mig at gøre, så det kommer nok til at være lidt mere missioner og sådan noget her for tiden. Jeg vil selvfølgelig heller ikke have, at det her spil her, det kommer til at tage sådan flere år, før jeg gennemfører det, altså. Det skal jo ikke være uendeligt. Popor. Så det skal jo ikke være sådan, at jeg bare sidder og bruger 100 år på at gennemføre et spil. Det skal også gerne være sådan, at jeg kan en gang imellem starte andre spil op og kan lave dem færdigt, sådan så det ikke kun er sådan noget som det her, jeg lige sidder og spiller, men jeg måske også kommer til at spille andre ting i fremtiden, ikke? Måske. Skal se, jeg er ild heroppe. Ja. Han er i hvert fald blevet brændt op, ham der. Hvorfor kigger jeg overhovedet efter de sten der? Jeg har næsten ikke brug for de sten længere. Jeg har næsten lavet hytterne og sådan noget. Det der med, at du samler rimelig hurtigt ting op. Men jeg har kun spillet i 5,5 time. Og jeg har faktisk allerede næsten... Men hvis vi prøver at se her. Alle de her unlocks her. Jeg mangler faktisk kun lige til køler og til slagtesæk. Og den her og sådan noget. Så det er meget få ting, jeg mangler. Au, det ser altså ud til at gøre mega ondt, det der. Men jeg har allerede... hvor skal vi hen? Herover. Så er en blodplet her. Betyder det, at jeg skal gå herover, eller... Ja. Så der går blodpletter den her vej, men det var jo det var her, jeg kom fra, var det ikke? Jo, det var. Kan det så være... Herinde, måske? Jo, det må det være. Jeg fik lige et checkpoint. Der er blod. Ej. Au, det må godt have været nede, fordi det var blevet brændt op, altså. Det må være en af de værste måder at kunne dø, hvor det bare var brændt op. Du ved jeg godt, det kan være sådan lidt ligegyldigt, når man i sidste ende bare ender med at dø, ikke? For det er lidt den der, hvis du alligevel er død, så opdager du ikke noget, men det er sådan lidt den der med, like, det kan ikke være særlig sjovt at skulle prøve det sådan der. Hvad laver de? Skal de æde ham? Nå, den er en udam, den der. Au! Det må gøre en lille smule ondt, det der. Brænder de ham nu? Måske ikke så god idé oven på jeres sprog der.
Guys, man skal brænde dem levende, man skal ikke brænde dem, når de er døde. Hvordan kommer jeg op herfra? Nej, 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 ham skal I ikke tage. Nå. Åh. Hvordan kommer jeg ind her? Der må være et eller andet, jeg kan svømme ned. Ja, her, der er der noget. Skal jeg svømme? Det virker så uhyggeligt sådan noget, som at svømme i sådan noget her. Prøv at tænk, hvis man ikke kan få vejret. Og man bare ender med at bare sådan drukne. Der er sådan en gribekrog der. Okay. Så faktisk det er den der ørn, der egentlig betyder. Det viser sådan lidt, okay, her er der et sted, du kan gribe. Fandt vi ind? Okay, ham derovre, ham gør vi lige af med sådan her. Sådan der. Nej, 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 nej. Sådan der, dø. Og så det er det her, jeg mener med overpowered. Sådan der, whop, intet problem. Jeg håber, at der kommer lidt mere. Wow, okay, nu knuser jeg den direkte sådan. Ro på, mand. Nej! Det må gøre ondt, det der. Nu se, prøv se. Det her ikke. Ham der, han skulle være svær. Og han der er to spyd død. Jeg ved godt, at alle hader, når jeg laver kritik af spil. Hvilket jeg ikke helt forstår, hvorfor folk gør det. Sådan lidt den der... Sådan lidt... Why? Sådan der. Skal brænde den. Kom her. Skal brænde den, skal I. Jeg er en lille smule flabet. Jeg bare brænde hele afsted. Men jeg kan godt forstå det. Det var også bare en af de smarteste våben med sådan en lejr her. For det var alt sammen lavet ud af... Det er jo helt lavet ud af træ. Så det er altså en rimelig smart måde at gøre det på. Så kan vi også lige tage alt det, ligesom den her, kan vi lige sådan... Whoopsie, så er der ild i den. Den satte jeg ikke ild til, gjorde jeg. Det gjorde jeg ikke, så gør vi det sådan her. Wap, ild. Så. Hey, dig der, jeg sætter ild til din bygning, okay? Kan jeg så kaste dem ild på? Au. Det var faktisk ikke engang meningen det der, men det virker ellers meget godt. Dræb de overlevende folk! så de bliver alle sammen rigt. Kan de bare lære, at det ikke sker. De skal ikke gøre noget mod mig, fordi det er ikke en så god idé at begynde at lave problemer. Oh god, så vi blev faktisk nakket der. Jeg ved ikke hvorfor, med det der slag, der er så meget sådan lidt der... hvad med det? Nu er det min tur. Hello. Hvad hun har under sit hoved? Det der vabler. Som krægtig værsi. Silah.
Kan vi ikke bare kaste spyd i maven på hende? Shit, hun har nogle uhyggelige øjne. Nå, rest in peace, Taka. RIP 2016. Ah, okay, ikke RIP 2016. Hvordan fuck kommer vi op herfra? How? Holy shit, hvordan? Hvordan lagde de ikke mærke til, da de designede den her? Yeah, it's best. Hvordan lagde de ikke mærke til, at der var et vandhul, man kunne svømme igennem? Ja, okay. Jeg ved godt, man skal ikke stille spørgsmålstegn ved spil. Så kan jeg lære det. Vi svømmer bare væk som en lille fisk. Hende den skal vi nok komme og nakke på et tidspunkt. Hun virker som en, der fortjener, eller der har lyst til at blive nakket. Helt klart. Altså, svøm hurtigere. Altså, svøm. Ja, dygtig dreng. Jeg tror ikke, de må opdage mig, at jeg sådan svømmer lige forbi dem. Shit, hende der, hun havde bare sådan nogle mega uhyggelige øjne. Hvordan kommer jeg op henne af? Jeg kom fra. For at komme ind i den her lejr her. Godt, så er vi tilbage. Hende skøre der, hun kan ikke få os. Nå okay, han gik direkte tilbage, sådan lidt, like, jeg ser godt, nu går jeg tilbage, sådan lidt, nej, hvad hvis jeg ikke gør det? Hvad laver han? Hvad er det, han prøver? Guarpati. Sushelhain be winja salwaita. Mas brastani. Shayu guarsta. Shajan, Sushalhain's Wajan. Some Winja Huhinaja. Battery. Pasta. Sustugistar. Charda. Oh, yes. Battery. Winja Sid Dahisna Damsha Daha. Udenasu. Samprasti. Battery Widam. Saduis Widam. Sustugistar. Okay. Nå, okay, en skrig er ild. Jeg tror, du har skriget, gør folk til aske, sådan at shit, noget skrig, du har det der. Bliv stærkere, det tror jeg ikke rigtig, jeg kan. Krigens glød tennis, uha. Så nu ved vi i hvert fald, at vi har en vis person, der rigtig, rigtig gerne vil dræbe os. Vi har også gerne dræbe hende. Hun virker som, hun kan være lidt sjov og prøve at se, om hun kan finde ud af at nakke os. Vi kan lige så godt gå over her og se, om man har en mission mere, så vi kan tage den, hvis det er. Også... Se, hvad har han at komme med? Graver du i jorden? Ej, helst ikke. Hvad er der i dem der? Det er jord. Hvorfor skal jeg drikke jord? Usa Pacha.
Jeg kan godt lide, hvordan jeg direkte så nu begynder bare at tage den. Ja, giv mig den, giv mig den. Jeg har... Wow, han er sindssygt hoved, jo. Hvad er han bare stadig? Ja, det lyder som sådan noget, et eller andet rave party eller et eller andet. Sådan, der ikke står der en eller anden, der står og... Bare sådan billeder eller et eller andet, står der bare... Ja, sådan... Det var lidt baggrunds omkring omkring de her iljager, den der iljatingene der. Ligesom vi fik det der med det der udam. Det største frygt. Hvad er det I bange for? Hej, hvad er du bange for? Kan man ikke... Jeg kan godt lide, at vi faktisk har lavet, så man kan se deres balls. Hvad er det? Er det fordi, de selv er blevet brændt ned med ild, eller hvad? Og så er de bare blevet sådan, nej, vi bruger ilden til at brænde andre ned med! Hva? What's happening? Hvad er krati? Kratis ild. Frygter kratis ild hernede, så slipper for affyldning til... Det her lyder spændende! Åh! Wow, okay, det er meteorpile her! Wow, okay, jeg kan godt forstå, at de er bange for dem! Jeg vil sgu godt være bange for pile, der skyder meteorer ned fra himlen! Jeg skal godt hjælpe dig! Wow, okay! Holy shit! Og så når man unlock, og så når du har dræbt alle, så får du det der. Åh, og jeg brænder der. Holy shit, mand! Åh, aben den blev ramt. Undskyld, abe. Holy shit! Og så får jeg den her, på grund af at jeg dræbte så mange. Wow! Jeg vil sige, det er lidt fedt det her. Jeg har ikke prøvet at skyde fucking meteorer med en pil. Burpil. Så ja, de har en rimelig god grund til at være bange. De andre, de var bange for kulden. Det var pretty much det, de var bange for. De var bange for kulden. Det var udom. De var bange for kulden. De vil bare gerne have det varmt. Sådan lidt, der ikke så flytte længere sydpå. Dem her derimod, de har det for varmt. Alt for varmt. Det er det meget varmt. Okay, men jeg kan godt forstå, at de er en lille smule bange, hvis det der er det, I er op imod. Hvor kan jeg få sådan en bue hen? Den vil jeg gerne have. Bue pile med tre skud for at knuse månen? Vi smadrer munden! Wow! Holy shit! Okay, jamen Holy! Jamen Ja,
Kan jeg ikke bare skyde de her normale pile af? Ah, det kan jeg ikke. Det skal være de store. Åh, hvor har vi mænd? Der har vi... Hvor stykker? Og så er Måne! Dø med dig! Oh, I think it's gonna blow up soon! Der har vi en! Og hvor har vi resten af menneskerne? Vi skal lige have et par stykker mere, vi skal have. Der har vi en. Der er lidt offer. Åh ja! Bum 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 bum! Bum! Holy fuck, de har en god grund til at være bange dem her! Betyder det, at jorden havde 2 måneder før i tiden, siden vi lige destruerede den ene? Det skød i hvert fald månen ned. Med burpil! Holy fuck! Okay, det havde jeg ikke forventet, at jeg ville lige præcis se det der. Det var uventet. Ja. Hvad han lavede? Han også drukket. Tror han er en ulv eller sådan noget? Shanja, socialize, Spatjon. Shanja Urusis. Shanja Salwas. Salwa ya Suselein Twayakis. Prasqua Pashta. Kradi. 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 Mash. Hasup near Pacham. Hakis. Hakis. Who? Okay, det var godt nok bizarret. Det må jeg sige. Det wow. Jeg håber der er mere sådan noget der i spillet, fordi det er sådan noget der bare gør man bare får den der. Oh yeah. Okay, hvad er hun så at komme med til os? Hello. Hvorfor ligner dit hus den anden? Hun er sådan stadig på øer, den klamme skid. Gør det det? Jeg synes ikke, jeg hører ret mange skrig. Skal samle nogle gule blade. Udam dijams. Udi shausi shwada. Nasam. Det er egentlig ret fedt, altså jeg synes faktisk en af grafikken i det her spil er egentlig faktisk, jeg ved godt, det er lang tid siden jeg har nævnt det, men det er egentlig ret flot, når man sådan ser på character-modellerne og sådan noget, der er virkelig detaljeret egentlig. Det ser mega flot ud. Okay, så vi har en stor kronhjort. Var det ikke noget, vi havde brug for, faktisk? Det kan jeg så godt lære den her, for jeg vil gerne lære at ride på min eget dyr. Var kronhjort ikke noget,
Jo, kronhjorteskin til slagtesæt. Jamen så. Så er det, vi tager ligesom det sidste her i dag. Det bliver den her. Den her jagt en kronhjort. Lad os tage den og se. Så det er derfor, jeg bare har gået lidt amok med at unlock alle punkterne. Det er fordi, så kan vi fast travel rundt omkring. Så slipper vi for at gå rundt så meget. Og det er også meget på grund af, ja, som sagt, at det er en anelse kedeligt at gå rundt bare samle de her punkter her, fordi der er ingen udfordring i det. Hvorimod det andet her, som det er migrationer, kan der godt være, der kommer til at være noget spændende, der sker. Jeg kan se, lige nu der sket noget spændende, men vi smadrede fucking månen, så sådan lidt. Det er nok ikke hver dag, man lige siger, at det er smadret i månen. Hvad ved. Hver dag. Eller den der like. Åh ja, jeg tog bare drak. Blod blandet sammen med jord og alle mulige andet snask og en eller anden kranie, han sad og trykkede på for at få sådan en sådan noget kranie snask ud af. Og så drak vi det, og så smadrede vi månen. Hverdag. Oh, det er en kornhjort, er det ikke? Kom her. Jeg spurgte skin. Mange tak. Kan jeg ikke lige få det skin? Mange tak. Han tror, han kunne komme tæt på mig. Lol. Spændende, spændende. Så kan vi jo lige gå op og... kan vi jo lige gå op i her. Opse dasse op til den... Kom her! Nå, ja, ved du hvad, den løber bare. Lige meget. Godt, lad os gå over til hende og lave missionen. Der har vi tiger deroppe. Jeg har nogle små tiger misser deroppe. Jeg er vel ikke ret tæt på efterhånden. Oh, prøv at se dernede. Hvem der går dernede. Ej, come on. Skal ikke misse. Hose. No, der var nogle ninja hernede. Sådan der, lige ryggen du. Så bare tak mig senere. Jeg smutter nemlig. Lad os se, hvad hun har. Spændende ting at komme med. Kronkortene kun. Nå, og der er et lejrbål lige herovre. Okay, så kan vi bare vente over ved det lejrbål. Sov ind til solnedgang. Snork, snork. Han har så en fordel egentlig at sove. Får vi noget sådan bonus ud af det egentlig. Udover at det bliver det er nat nu. Jeg ved ikke rigtigt. Eller jo, det er så smart nok, når det er nat i spillet, at man så kan sove, og så bliver det dag igen. Før det ildfluren, så kunne du jagte en stor kronhjort. Okay. Nå, derfor. Der er ildfluer. Hvor... så er der kronhjort, så er der ikke kronhjort, wow. Så er der ildfluespor her. Hej Tobias. Wow, okay, jeg kan lide det, man bare bevæger sig det hele, mens man lige efter man har slået den ihjel. Tror, at det er den her vej. Ja, det er det. Er det en stor kronhjort? Det må det være. Det er en så i hvert fald 5 spyd. Er det det? Okay,
Jeg siger, der udarm der, de er sgu ikke særlig gode til det der, men jeg gik bare en lige one-shot den, det er ikke godt forstået, det er sgu ikke. Det er da ikke de mest avancerede jæger. Så Pia, kan du lige give mig noget, noget dyrefedt og sådan noget der? Åh, fik han ikke lige skridtet? Så har jeg også snart nok evnepoint til at få den der, så man kan ride på ens dyr. Det lyder som at være noget ret nice. Det vil jeg rigtig gerne lige have fat i. Træ og dyreskin er begyndt at slippe lidt tør for, faktisk. Okay, så kan vi lige se, om der er den, vi lige kan samle op af dyrefedt og sådan noget her, jo. Så det ligger der også sådan rundt omkring i over det hele, jo. Perfekt. Nå, men det der er ellers gået meget fint, så. Skal vi så lige... se... ja, det er den, der vil jeg gerne have, sådan, så man kan ride på sabeltigeren. Det skulle også være rimelig godt. Så sådan også for at komme lidt, så kommer man lidt hurtigere rundt og sådan noget. Hvad var det egentlig, den der jægerhytte der? Det var egentlig bare et stribet ulveskin. Det lyder som noget, der ikke er særlig nemt at finde. Siden at... at jeg ikke har set en stribet ulve endnu. Jeg har kun set de hvide ulve, som der er hele tiden, pretty much. Skal vi lige gå ned og se til den her ting her, som jeg har hernede. Og så tror jeg også, det bliver slutningen på dagens episode, guys. Så lad os lige smutte ned og snakke med hende. Kan jeg nu være imponeret over, hvor god jeg var til at jage den der. Mammutfod. Gik jeg ikke lige over ilden? Nå, okay, hun har ikke, det ikke lige for nyligt, det der. Det er hovedet som et barn. Ja, det gør der. Wow, det der udtryk var sådan. Jeg kan godt lide, nu er der nogen, der vil sige, Robin, lyden er bagud. Nej, det er faktisk spillet, der var autosync der. Det var ikke optagelsen. Jagten på, på de bløde tænder. Tæm sagde til min bløde tænder om natten. Det var dyr, der dræbte din oprindelige jagtgruppe. Så vi skal tage den. Aha. Jamen, det lyder jo ikke tosset, så kan vi nærke den. Lol, så kan jeg faktisk bruge den der post, jeg har fået fat i, til at gå tilbage ind, i stedet for at gå hele vejen op, lol. Okay, smart. Men ved I hvad, guys? Jeg tror desværre, at så kan vi prøve at jage den her næste episode. For jeg vil sige rigtig mange tak for, at I så med i den her omgang Far Cry Primal med Robin Kai. Jeg håber stadig, synes, det er rigtig interessant at sidde og se med på. Jeg kan godt lide at spille stadigvæk. Altså, der har været nogle interessante ting, når man spiller de her missioner og sådan noget. Jeg tror også bare, problemet er, at jeg har spillet så meget. Jeg har så meget gået rundt bare samlet alle tingene. Det var altså det der med at gå rundt og samle rundt på alle de der poster. Det var kedeligt. Men alt det andet der har egentlig været ret spændende, og det... ja. Det glæder mig da til at få mere. Der er også jagten på bjørn med stor. Okay, så der er en anden bjørn også, vi kan tage. Tænkeren Ukri? Jeg ved ikke hvorfor, men det der ansigt der ligner ikke noget. Ligner slet ikke, det passer ind i det der. Det ligner et... jeg ved ikke, hvad det ligner, men det ligner et fotografi. Og det er ikke engang en af dem, som der kommer med os. Okay. Så det er en eller anden helt ny person. Åbenbart, vi ikke rigtig ved, hvad. Ude for sådan en afsidelig hul. Okay, spændende. Nå, men ved du hvad, guys? Jeg vil sige rigtig mange tak for smad. Og ja, see ya.